udgangspunktet. Og det vil sige, at man kan sådan set godt betragte bygningen som en stor masse, hvor der er ligesom gravet store rum ud inde i den her store masse. Rummet, som vi står i her for eksempel, er et rum i 4 etager, og som får ovenlys hele vejen langs kanten af taget, som ligesom giver et fint silende lys ned langs væggene. Og det vil sige, at en meget, meget stor del af bygningen får lys via ovenlys. Og heroppe ligger der en stor gade, der går rundt i en trekant omkring denne trekantede lobby. Gaden er i 3 etager op for ovenlys, og derfra er sådan set adgang til samtlige kontorer op i etagerne. Hvordan adskiller den her bygning sig fra andre store bygningsværker i Saudi-Arabien? Ja, her i Riyadh er der ikke nogen rigtige bygninger, der ligesom ligner den overhovedet. Man ikke arbejder så meget med dagslys, som vi har gjort. Det, der sker meget tit, det er det, man laver store kontorlandskaber, for eksempel, hvor der næsten ikke er dagslys. Og der hænger man så bare en neonrør op i loftet, og så sidder man i neon. Og kontorerne